Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer, hvordan man downloader videoer fra YouTube. Det du gør, det er, at du åbner YouTube. Og så åbner du ind til fan, hvor du søger på MP4 downloader. Og jeg kan rigtig godt lide den her, der hedder YouTube en MP4. Men hvis det er sådan, også linket ned i beskrivelsesboksen. Den ser bare sådan her ud. Det er egentlig helt vildt nemt. Der står, hvad man skal gøre. Hvis vi nu lige finder en eller anden video, som er en YouTuber, som også laver sådan noget redigeringsting. Og så tager vi lige en af hendes videoer. Så kopierer du bare linket fra den video, du gerne vil have. Og så går du ind på den her YouTube MP4 downloader. Så sætter du bare linket ind og trykker download MP4. Og så kan du downloade MP4 eller MP3. Og MP4 det er både lyd og video, og MP3 det er kun lyd. Og så kommer den så op med det her, det skal bare lukke ned. Som vi kan se heroppe, så er den ved at downloade. Og Gabrielles kanal vil også være linket ned i beskrivelsesboksen. Den der. Så åbner jeg lige iMovie. Så trykker du importer. Min er i overførsel. Der er mange. Okay, jeg gør det lige lidt nemmere for mig selv. Det tænker jeg ikke på. Jeg tager den hen på skrivebord. Og så kan du enten bare trække den hen i, eller også kan du trykke på importer, og så skrivebord, og så er den der, og så kan du trykke importer. Eller lige det der. Og så har du den egentlig bare her. Så kan du bare tage noget af videoen, og så kan du bruge den. Det var egentlig alt for den her video. Hvis du lide den, så husk at like og subscribe, og jeg vil prøve at uploade videoer sådan i hvert fald 1 gang om ugen, meget gerne 2, nogle gange 3 måske. Så ja, jeg håber, at I kunne lide den her video.